alle sammen, og velkommen til min YouTube-kanal. Det her det er min første video. Og ja, i dag vil jeg egentlig bare fortælle lidt om mig selv. Så lad os bare begynde. 1. Jeg hedder Sille. 2. Jeg er 11 år, bliver 12 til september. Der står lidt langt til. Nå. Og i min fritid, der synger jeg. Jeg rider også på min hest Loppe. Og så laver jeg videoer, hvis I ikke sådan fornemmer det, ikke? Så ja. Og grunden til, at jeg sådan begyndte med at lave videoer på YouTube, det var fordi, at jeg så en af Julia og Sofia. Ej. Undskyld. Jeg så en, der hedder Julia og Sofia. Hendes video så er min bedste veninde Jasmin. Hun laver også videoer inde på YouTube. Og deres videoer så tænkte jeg, skal jeg ikke også bare lave nogle videoer på YouTube? Så ja, det var egentlig det, jeg havde for i dag. Det var kort. Nå, men der skal nok snart komme en ny video ud, og husk at like det og kommentere. Så selvfølgelig ikke have nogle dumme kommentarer. Men ja. Og hvis I også vil se Jasmins videoer, så skal I bare søge på Jasmin Johansen herinde. Og så kan I så se hende. De to laver virkelig gode videoer, så ja. Hej hej!